Jo, det her det er optaget, det er den sidste optaget på den her serie, som folk ikke har set endnu. Nej. Som har premiere lige om lidt på Danmarks Radio. Ja. Og vi tog, vi kendte ikke hinanden før, at, at de satte os sammen. Og jeg synes, det har været fantastisk at lære dig at kende herovre på Tranekær Slotskole. Hvordan synes du, processen har været? Jeg synes, det har været rigtig, rigtig berigende. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig sjovt. Jeg synes, det har været oplysende, og jeg synes, det har været rigtig, rigtig sjovt. Altså, og det er noget spændende noget, som vi har været igennem. Men jeg tror, det bliver godt. Hvad tror du, når folk ser det, hvad tror du så, de bliver glade for at se? Altså, hvad tror du, de synes er sjovest? Er det noget, der kommer bag på dig undervejs, som du tænker, hold kæft, det her, det er nok... Jamen, altså, det er rigtigt. Altså, det er mange ting, der kommer bag på mig. Altså, med facaden og altså, den måde, vi kørte på, ikke? Og så synes jeg, det er kommet noget rigtig godt ud af, ligesom altså, du er kommet og fortalt. Jamen, ved du hvad, prøv at høre. Altså, hvis I skal videre, ikke? Jamen, så synes jeg kommer med den idé, det er. Og det er virkelig en idé. Det er det, altså. Det er rigtigt, og det er sandhed. Og det er jeg glad for. Det er ligesom, altså, det er en befrielse. Jamen, det er det, altså. Fordi man sidder den for den og bærer rundt, og så kommer nogen, og de, ikke? Jamen, man skal det gerne. Man skal der, hvor man siger, jamen, hvad er det, man får, når man kommer ind? Ikke? Hvordan siger du for sin nu, eller facaden nu? Og derfor så synes jeg, det er rigtig, rigtig dejligt. Det synes jeg. Det glæder mig til, at folk de ser. Ja. Tak for godt samarbejde. Jamen selv tak. Vi ses på skærmen. Jamen, det gør vi. Ja, det glæder mig til. Lige mod. Ja. Skål. Skål.